Vi skal nu se en film, som blev optaget i Sydgrønland i 1949 og 1953. Og det er et sted, der hedder Ivitut, hvor der dengang var en mine, hvor man brød det sjældne mineral kryolit. Vi befinder os i Arsukfjorden i Sydgrønland og ser ind på nogle store hvide bunker, kraner og pakhuse. Det er minebyen Ivitut, som den så ud i 1953. Her brød man det sjældne mineral kryolit i mere end 100 år, fra 1854 til 1962, i det dog driften først blev lukket helt ned i 1987. I det meste af denne lange periode var Ivitut den eneste mine i Grønland, og det var og er den eneste krylitmine i hele verden. Ivitut ligger på Grønlands vestkyst på ca. 61 grader nord, det vil sige nogenlunde på samme breddegrad som Bergen i Norge. Her har vi den typiske krylitmalm, der består af den hvide kryolit, den brune jernspat og så en hel del andre mineraler. Det var det, der var mest af i brudet. Men der var også den rene hvide kryolit, som udgjorde en mindre del, som har det her fine, hvide, skinnende udseende, der minder meget om is. Og det er jo meget naturligt, at Abildgaard i 1799 derfor gav den navnet Isten. Minebyen var anlagt omkring det 60 meter dybe krylitbrud. På dette luftfotografi ser vi til venstre for brudet administrationsdelen med kontorer samt funktionærboliger, og til højre for brudet ses arbejderboligerne. Funktionærerne havde deres familier med. Arbejderne boede i små værelser i store barakker. De havde lange arbejdsdage og efter forholdene meget høje lønninger. Det var derfor attraktivt at arbejde i minen. Mange tilbragte det meste af deres arbejdsliv der. Midt for brudet lå pakhuse, elevator, kraner med mere. I de første mange år blev kryolitten kørt op af brudet på trillebøger, men efterhånden som brudet blev dybere, etableredes spil og primitive elevatorer. Men op mod 2. verdenskrig var brudet blevet så dybt, at det var nødvendigt at bygge en rigtig elevator. Kryolitselskabets ledelse anlagde altid et meget forsigtigt skøn. Den var bange for, at kryolitten ville slippe op. Og derfor blev den nye elevator anbragt midt i den reneste kryolit, for så kunne man jo salget af kryolitten betale omkostningerne af bygningen af elevatorskakten. Kryolitforekomsten er del af en vigtig geologisk provins, der kaldes Gardar-provinsen, og var et livligt vulkanområde for ca. 1200 millioner år siden. Vulkanerne og lavaen er eroderet væk for millioner af år siden. Det vi nu ser er vulkanernes rødder i form af de størknede magmakammer under vulkanerne. De blev dannet 2 til måske 5 km under den daværende landoverflade. Lige vest for Ivitut ligger Kunait-intrusionen i bjerget af samme navn, som vi ser her. Kryolitten selv ligger i en lille granitintrusion, som dog ikke har haft forbindelse til en vulkan. Det ved man, fordi man kan se, at granittens magmakammer var helt lukket, sådan så de flygtige stoffer i granitsmelten ikke kunne undslippe. Og blandt disse stoffer var fluor, og fluor er en meget reaktiv luftart, som sammen med natrium reagerede med granittens feldspat, så den blev omdannet til kryolit, som jo er et natrium-aluminiumfluorid. På det geologiske kort er kryolitten angivet med blå farve, den omgivende granit med lyserød farve. Den stiplede blå linje viser udstrækning af kryolitlegemet. Det ses, at kryolitten går helt ud i fjorden, og derfor var det nødvendigt at bygge en dyb og stærk dæmning, så man kunne holde fjordvandet væk. Tværsnittet gennem minen viser, at den største del af kryolitlegemet, vist med mørkeblå farve, er en blanding af kryolit og mineralet jernspat. Den rene kryolit er en mindre del, den er vist med en lyseblå farve. Og så kan man også se, at kryolitten er underlejret af forskellige mineralzoner. Den tykkeste, vist med gul farve, består af jernspat og kvarts. Der ses også en grøn farve mellem den blå kryolit og den lyserøde granit. Det er en bjergart, som kaldes grejsen. Den er opstået ved, at fluorholdige gasser og opløsninger afgivet af kryolitten har omdannet granitten. På det fotografi, der nu ses af kryolitbrudets østvæg, ses øverst granitten, som nedad går over i grejsen, og så ser man derunder en meget skarp grænse til den hvide kryolit. Det hvide hus, der ligger oven for minen, blev kaldt slottet. Det var der, hvor minens chef boede. Vi skal nu følge arbejdsgangen i minen.
Her ses arbejderne på vej til indstempling. Der blev arbejdet i 3 skift i minen, som man endnu i 1949 kunne komme ned i med elevatoren. Der er dybt ned. Her ses ned ad minevæggen til de store maskiner i bunden af minen. Selvom der var bygget en dæmning mod fjorden, sivede der hele tiden vand ind. Det var derfor nødvendigt at pumpe vand ud hele tiden. Alligevel kunne der stå meget vand i bunden af minen. Brydningen foregik på den måde, at minører blev hejset ned fra brudets kant. Deres reb var bundet fast til jernstænger, der var sat ned langs kanten af brudet. De fik hejset boremaskiner, andet værktøj, sprængstoffer osv. ned i andre torve. De borede dybe huller, som blev fyldt med sprængstof. Når det var sket, firede minørerne sig ned i bunden af brudet. Det blev rømmet, og derefter blev sprængningen udløst. En stor flage af minevæggen styrtede ned i bunden af brudet og lagde sig som en bunke af store blokke ved foden af minevæggen. Det udsprængte materiale blev samlet sammen af store maskiner, og de største af de nedskudte blokke blev sønderdelt med værktøj og sprængninger. Så skulle den brudte kryolit transporteres op. Det skete i elevatoren, men lige efter 2. verdenskrig var det bedste, der var tilbage i minen, netop den kryolit, som elevatoren sad i. Der blev derfor i 1949 taget en tunnel i brug, som gik fra minens bund til et godt stykke øst for minen. Store dieseltrucks kørte kryolitten op og lagde den i store bunker. Kryolitten blev med skib sendt til København til oparbejdning på Kryolitselskabets fabrik på Strandboulevarden og til en tilsvarende fabrik i Philadelphia i USA. Fra bunkerne blev kryolitten kørt i tipvognstog til lastekranen, som tog en vogn ad gangen og tippede dem ud i skibets last. Minen blev udtømt i 1962 og lukket. Men der var opmagasineret så store mængder kryolit i bunkerne, at afskibningen kunne fortsætte til 1987. Derefter blev minebyen og fabrikken i København lukket, det sidste i 1990.